til at trække først? Hvis du har det. Vi skal lige have sådan en kort. Ja. Jeg tror bare, vi kører ud og rundt. Vi starter fra hans nummer, og så kører vi ud og rundt. Ja, okay. Med at trække op af den der kasse der. Ikke hvis der var flere med, så var det blevet forvirrende. Jeg skulle hilse fra Smølten. Han sagde, at han ville glæde sig til at være med næste gang. Jamen det må han også virkelig gerne. Det kunne være rigtig... Altså jeg har et mål om, at hvis vi kan gøre det her hver torsdag. Det kunne være det kunne være hyggeligt, og så tænker jeg Secret Hitler, hvis vi kan komme hele vejen op på 10 spillere, så bliver det... så kunne det være fedt. Det bliver mega kaos. Altså, jeg er desværre ikke med i næste uge, men i næste uge igen, der er med igen. Okay. Ja, men jeg har en næste idé om, at jeg får det til at køre. Nej, der er LAN-fest. Ja, men der kan du jo godt... Selvfølgelig kan jeg det. Der kan I sgu da sagtens, så kan I sidde og kigge hinanden over skulderen. Jeg skal 2 sekunder. LAN-fest, hvor? Ja. I Balling. I Balling? Altså, slet lige de der... Så giv dem da til mig i stedet. Jamen, jeg kan ikke rykke med dem for helvede. Jeg har min liggende under min kort, bare sådan med. Der kan du godt blive liggende. Ja, jeg gemmer mig. Altså, du kan godt lide det der secret space, eller hvad? Jamen, jeg ved ikke, jeg føler mig lidt utryg, hvis jeg ikke har det, fordi hvad nu hvis? Hvor er brikken med... Hov. Hvor er præsidentbrikken henne? Det er fordi hans mor, han kan ikke finde ud af at placere et hemmeligt rum. Ej, jeg vil bare lige sige, at nu hvor min den tegner skævt, ikke? Jeg har ikke sådan en flade, så jeg kan trænge lige hen over min bordplade, fordi det her bord er bare skævt. Hold højre klik ned. Jeg tænker, det er egentlig meget smart med sådan et rum der, på den der måde der måske. Er det det? Ja, det er bare til når man trækker op til... Nå ja, så kan man bare lægge kortene der. Så kan man bare lægge dem dernede, fordi at... Slipper man, det er bare lidt klonky at tage dem op på hånden på en eller anden måde. Ja, men det er også... Nå, men jeg ved ikke rigtig... Jeg ved ikke rigtig, hvad... det jeg har set... hvad hedder han, ham der duden? Han hedder... Total Biscuit. Total Biscuit. Ja, Total Biscuit, ja, lige præcis. Hans mod havde sådan, at han havde en hånd, og så havde han en lille sidehånd. Det var ret smart. Så jeg tror også, jeg skal jagte den. Jeg tror det var fordi han streamede, så han ville ikke vise sine 4 kort, men han ville godt vise dem, han trak op for sine viewers. Nå, ja, lige præcis, men det var bare mere, at det var jeg kunne se, det var en dejlig ting, fordi at det der med, at jeg ligger fedt rundt efter den der, det... Ja, det regner. Jeg har bare taget hele bordpladen hernede. Ja, det er så fint nok. Jeg tager også hele bordpladen, Slaske. Kan du gå et andet sted hen? Hansemor. Det er rigtigt, vi skal have en konsul i gang. Ja. Nej, vi skal ikke. Vi skal faktisk lige have lukket øjnene først, faktisk. Jeg skal lige være sikker på, hvad jeg er. Sådan der. Nå. Yes, alle lukker øjnene. Alle. Everybody, all closes their eyes. Og så det første vi gør, det er at Hitler begynder at onanere ud over hele bordet. Han onanerer i vildskab, og så kigger fascisten. Det skal lige siges, at det der ord der, det bliver så afsted med beep i videoen. Nå, okay, ja. Men så Hitler knupper bordet. Og polerer det. Polerer bordet ganske kraftigt. Og det der så sker, det er at fascisten han kigger, og han skal være meget opmærksom på at der bliver knuppet godt på bordet. Og så går vi ud fra at fascisten har kigget, og han har nyt syn af hånden der knupper. Og Hitler stop med at knuppe. Jeg kan ikke til at seriøst det der. Og eftersom at Hitler han er færdig med at knuppe, og fascisten han stadigvæk kigger, så åbner vi andre øjnene. Yay. Og bevæger os rundt og finder ud af, okay, hvem er så hvad? Yes. Så det første skridt er, at vores kære præsident, han udnævner en kansler. Hvem? Jeg er ikke noget gå efter. Du får den, Lasse. Okay, jeg får den. Du får den. Det er ganske fint. Jeg får den. Nå. Ja. Så skal vi i gang med vote. Grøn kort. Grøn kort.
Grøn kort, tak. To Nej. bare 3, 2, 1, vent. Sådan der. Jeg tog tilfældig kort venstre, og så trak det ud og sådan lidt. Bliver man så bare er der nedstemt? niner. Endnu en gang så er Slack niner, og vi andre er jarer. Jeg er 99. Simpelthen så negativ ham Slack. Hold dog op. Nå? Bare. Det minder mig om den Bare. hund. Bare. Hund? Ja? Er det ikke en elefant? Der hedder Baba. Nej, elefanter siger ikke bare Baba. Det er Baba. Det der er kong Baba. Det er den elefant. Baba. Du har dem? Der er selvfølgelig også Baba. Ja, yes. Der er selvfølgelig også Baba Papa. Baba. Baba. Yes. Fem længe siden jeg har set ham. Nå, men det første kort, det skatter jeg. Gullup. Og så er der en policy ud, der bag... Det ser jo godt ud, det der. Wow. Wow, hvor det skal godt ud det der. Ja, wow. Så er der frihed til folket. Så er Vi der kan frihed godt lide til den blå folket, farve. siger jeg. Ja. Den er god. Den blå farve. Jamen så... Op. Jeg får der alle de der. Tap det skidt der. Jeg må tænke den ene, jeg formår lige at holde fast til med... Nu bliver det svært at rykke rundt. Sådan der. Det er svært. Så skal vores kære præsident vælge en kansler. Jeg har en kansler. Nå, men kansler Slack. Ja. Se, Ui, vend mig. For jeg er rent kansler faktisk Slack, han lov har... til at være kansler. Ej, det tror jeg faktisk ikke, du gør. Er der nogen, der stoler på, at Slack Må jeg- er kansler? må jeg stemme Mangler dig? Demon? Ja, det må du gerne. Demon. Du skal stemme. Ja. Demon er så meget positiv jeg derovre, ved, kan hvad jeg han se. stemmer. Ui. Ufattelig positiv. Der er nej. Der skal bare være et nej med i Slack, det du her kan faktisk spil, ikke eller råbe højt, når andre voter nej. Du har Nej, ikke det gjort kan jeg faktisk ikke. hvad? Det var sandt. Så bringer du i hvert fald mistanke over dig selv, hvis du Ah, skal til at ba, ba, beskylde ba, dem, ba. der har... Nå. Jamen, det som der så sker den her gang, det er jo, at... Du skal trække nogle kort op. Skal jeg prøve at gøre det der, der I snakker Du om? går højre klik på den, så sådan halvvejs ned, og der er en, der hedder draw. Nej, det var deal. Nå, Bag med kan vi lortet. lige... Jeg har et. Tilbage med. Bare shuffle. Du er fascist, hva'? De kommer bare til lortet. Det er bare givet. Jeg tror, jeg hører stemmer. De kommer til mig sådan helt ud. Jeg ved ikke, hvad det er. Det er den, der hedder... Ja, den der. Nå. Ja, Det er draw og ikke det er deal. rigtigt. Fordi deal, så Ja, får vi det andre hedder blevet kort ikke. efter. Ah, så men får jeg altså. den. Men på hånden til deal, den gengæld, giver så- så selvfølgelig til din hånd. Det er, hvis man så ikke gider Ja, det. ja. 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 Jeg synes, det er nemmere, men det må man jo. Ej, jeg vil også have sådan en lille Nå. kasse der. Sådan. Der, og... Black, du værsgo. Jeg vil også have sådan en lille kasse. Ej, Du synes, du vil lade den kasser til større end venstre min for dig kasse, selv. fanden. Så. Ej, kom væk. Slag, din kasser er skæve. Det er mit område, det her. Mine kasser. Åh, det er sådan en der. Hvad er den anden? Så, nu er min kasse større end din. Du giver mig ikke mange valgmuligheder, må jeg nok sige. Nå, hvad? Nå. Men du skal jo selvfølgelig lægge ned. Så, min kasse er bare større end jeres. Ej, den er faktisk mindre end min. Jeg siger det bare. Ja, men det er fandme ikke nemt, det er. Altså, Det er sådan en rød bandit Slag, der. hvad var det for noget, der kom der? jeg trak 3 af dem. Slack. Altså, jeg trak 3 fascistkort, så det vil jeg gerne lige sige med det samme. Så det er derfor. Det var jo lidt trist. Så, og selvfølgelig så discardede jeg jo et fascistkort. Altså, Det må vi jo håbe. Nå, det gjorde du alligevel. ja. Det, Ja, det gjorde han alligevel. Det må vi jo tro på. Så, hvad fanden? Skal du hugge den fra mig? Jeg er altså ikke tryg, hvis Slack han får den der. Ej, jeg vil gerne have den præsident der. Er du ikke tryg, hvis Slack får sådan noget? Kan vi ikke bare begynde at skyde folk? Jo, eller gas, du ikke Slack? Ja, Det var gas. Gas på hele bordet.
Nej, den grønne, sådan, den grønne firkant, den bliver på over på hans egen. Hvorfor skal den der ligge over ved mig? Det skal den heller ikke. Jo, den havde du også i sidste tur, jo. Er det? Du var kansler i sidste tur. Du var kansler i sidste tur. Du skal vælge en kansler nu. Men altså... Skal du finde en, du stoler på? Jeg synes, vi skal prøve en, der ikke har været. Ja, det synes jeg er en rigtig god plan. Det er godt at se. Nu har vi ligesom fået byttet lidt ud. Jeg vil gerne lige sådan prøve alle muligheder. Selvfølgelig. Se om der er nogen, der lige viser et tegn på et eller andet. Landsby og Slaggy skal have nogle grønne kort på bordet. Ja, for fanden. Nå, ja, for helvede, sorry about that. Jeg sidder lige og stener i mig selv. Ja. Selvom det burde være... Kan vide, hvad Landsby han stemmer? Jeg kører bare. Det er også lidt ligegyldigt, når alle andre Det er har ja, hele vejen rundt. Jeg sagde faktisk er trygge ja ved, at... denne gang. Det er faktisk, er det første gang Slagger tager ja. Nå nej, han tager også ja til at vælge mig ind som Hitler, det er rigtigt. Det er rigtigt. Jamen, det er de to ting, Slagger tager ja til. Han Han kan opsluge Hitler fra afstand. Hvordan kan man sige nej til Hitler? Han er en dejlig mand. Kan du sige ja. Han var ikke god, han var bare misforstået. Jeg tænker faktisk, næste uge, så tænker jeg, at vi spiller Secret Trump i stedet. Om det... Og jeg sidder sådan lidt, det her det er jo, selve det her brætspil er jo lavet til, er jo Kickstarter. Og det kommer i rigtig format, hvordan de trykker det og alt muligt andet, så jeg skal helt klart have det. Men jeg er nødt til at male Trump hen over kortene. Jeg ved ikke, om jeg skal have både Trump Edition og Hitler Edition. Er der en Trump Edition? De laver en Trump Edition. Ja, der var så mange, der baggede. Hvor fedt. De var sådan lidt, hvis der vi lige får så mange penge ekstra, så laver vi en Trump Edition. Og så er folk sådan, ja, gør det. Kan du bare penge efter dem? Ej. Nå, men Slag, du skal trække nogle... Nej, det er sgu rigtigt. policies. Jeg er lige i gang med at hoste ham med Tossen der streamer. Nå. Og du skal også hoste ham der julefar. Det gør jeg også. Jeg tror det var den Tossen, han snakkede om. Det var ham, jeg snakker om. Var det ikke ham Jeg er ikke nogen tosse, vel? Nå, hvorfor sidder du Er så du og siger ikke? Tossen for helvede? Jeg har misforstået et eller andet. Så, slag. Ja. Nå. Skal vi indføre noget fascisme, eller hvad? Ej, kan vi ikke lade være? Fascisme. Nej, Vi skal faktisk være stille lige nu. Indtil Ja. der er lagt en på bordet. jeg vil sige, at vi har ikke ret meget valg lige i den her runde. Det var ikke godt. Har vi har rigtig lort, eller hvad? Lort på lort på? Vi har noget lort. Hvem? Nå, det var derovre, ja. Værsgo, mor. Hvad fanden er det nemt? Må du også selv råde med det derovre. Jeg gider ikke have de røde kort derovre ved min hånd. Kast det lige op på det røde der. Har det røde, eller hvad? Har det rødt? Har du det røde? Jeg har det rødt. Det er jo heldigt, hvis du har det røde. Ja, det er sgu ærgerligt. Men det er kun Det er fordi én Slag, gang, han smitter med den der farve. Det er kun 7 gange om måneden. Så. Ja, Slag, hvad er det du laver? Hvorfor er det hver eneste gang, du er en del af magten, at der lander sådan et på bordet? Godt. Du kan bare gøre så vi Så trækker skal jeg med en kansler. Ja, tag lige den der. Jeg gider ikke have det røde længere. Nu har du det blå. Er det godt? Det ved jeg faktisk. Nej, jeg tror, jeg skal have slaske. Jeg tror, Slag, han var præsident sidst, så kan du vist ikke vælge ham. Nej, det kan jeg vel ikke. Nej, kansleren kan ikke være en som der har haft en post før. Ja. Det er derfor. Så der er mig og Sådan der. der vælger med. Ja. Så er der kansler til mig. Cancer? Cancer. Ej, du skal lige vente med at trække kort til vi har vundet, og så skal vi vist også lige blande før du... Jeg har taget Skulle man vote 9? Jeg har taget hele bunken. Godt spørgsmål, hvad det er. Ud med den bunke igen og få den blandet, tak. Det vælter. Hvad laver I? Du vil gerne skyde mig? Det vælter med kort frem derovre. Det kan jeg sgu... Hvorfor sidder du med... Hvorfor har du spist alle de kort? Du får dårlig mave af det. Hold op. Jeg har hørt, det skulle være så usundt. Hallo? Ja. Vi skal måske lige blande dem en gang, bare for sikkerheds skyld.
Jeg har ikke set nogen af dem. Kan vi lige nævne ammunition stå? Fordi at... Høj stables. Øj, prøv at det stable. kan vi også. Stables. Hallo? Du skal stable dem på spidsen. Okay, så imens jeg gør det, så skal I lige sørge for at se, om jeg er blevet kansler eller ej. Okay. Hvis jeg kan Så stable vend dem på dit kort. spidsen, så... Yes, jeg er kansler, fordi jeg kunne stable dem på spidsen. Yes, Det var det, der gjorde det. Du har ikke stablet dem endnu. Hallo? Vi stabler ovenpå hinanden. Det var stablet fra min vinkel af. Øj! Ej. Var der næsten? Den var så tæt på. Den står, så skal jeg vise det. Nå nej, nu væltede du den allerede. Tosset. Det er kun den rigtige Vi Hitler. gør sådan der, og så siger vi sådan der. Det- Og det var herover. Det er kun den rigtige Hitler, der kan stable dem. Åh, Han er Hitler! Look at this! Han er Hitler! hvad er det? Det er kun Hitler, der kan stable kugler oven på hinanden. Det her, det... Nå nej, jeg er kun kansler. Fuck det. Ja, det er det. Ja. Ej, jeg tror lige, jeg kunne begynde at kigge på... Jeg var sådan lidt... Skal man få... Ej, hvad skal man? Og det er Ej, lidt trist nej, at smide en liberal væk, når vi er sådan... Ja. Bum. Så, Ja, tak. Sådan der. Så kører vi lige en liberal politik Well i done. første omgang. man kunne godt bruge det lige nu. Altså det er Man kan et altid bruge mere, ikke? liberal politik. Altid. Den skal vi stå over til Dimon. Det er ondskab. Ja, det er rigtigt. Så... Liberal Demon- ondskab. Liberal ondskab. Ja, liberal ondskab. Ja, jeg skal lave det. Det er et godt politisk parti. Liberal ondskab. Også forkortet LU. Eller LO. Hello. Ej, så giver du mig kansler, mand. Fik du lige kaldt det der? gør jeg sgu. Du må ikke vente endnu. Nej, jeg forsøger faktisk at... Du skal lige have et grønt kort på bordet. Ja, jeg stemmer på mig selv. Det er godt. Men nu var det ikke det, vi stemte om. Vi stemte ja eller nej. Alle stemmer på dig. Nå ja. Så. Nej! Ej. Men du har ikke noget valg, Slag. Du er valgt ind. Jeg stoler ikke på Slack. Jeg håber lige, at jeg ikke kunne blive valgt. Nej. Åh nej. Jeg er ret sikker på, at Slack han ligger derovre. Altså, hvorfor er det, I stemmer ham ind som kansler, hvis det er, at han kan lægge Jeg trækker alle de Fordi dårlige. lige nu kan der ikke ske Hey. noget ved sådan rigtigt. Godt nok Nej, er det er det ikke rigtigt. fascist, men så kan vi få lov at kigge på nogle gårde. Det er først i det røde, det bliver Ja, Ja, det er selvfølgelig ja, rigtigt. ja. Det er for sigt. Det gør så, at han ikke kan få den i næste tur i hvert fald. Ja, okay, det er selvfølgelig rigtigt. Vi skal bare have nogle liberale. Men jeg tror mere, han er selve fascisten, fordi han spiller... Det ved jeg ikke. Selve Spiller- fascisten. Hvorfor? Ikke Hitler, men fascist, fordi han Nå. spiller... Hvis man er Hitler, så plejer man bare at holde sig tilbage, fordi... De skulle faktisk lige have været vendt om næste Ja, det skulle det faktisk. Nå, Men, men, hvad har du lyst til at gøre? Jamen nu hvor vi har set den, så kan det være lige meget jo. Fuck. Ja, sådan. Nå. Hvad mund vi ligger. Ej, det er min fejl. Tilfældigt, men godt arbejde. Det er fedt. Very well done. Fuck. Ja. Hitler og Slack har travlt nu. Er det det? det er to mere. Godt, så skal præsidenten, den skal over til Ja, så skal den... Det er sådan der. Skal bort tilbage i bunken. Du kan lige få den. Og du kan få kansleren. Jeg skal have den der... Der er vist kun 2 kort tilbage, så jeg prøver lige at blande en gang. Nej, skal da ikke blande. Jo, for der er kun kan 2 jeg. tilbage. Jeg Kan kan jeg ikke lige trække så 3, når der kun ligger 2. Nej. Kan du ikke. Så skal vi have valgt nogen. Hvem kan I vælge med? Og i løbet af i morgen, der regner jeg med, at det her det kommer op på YouTube. Nå, så bliver der sgu en drama. Ja, men jeg tænkte, nu når det er, at han bliver så formel, så går vi i katedralen. Nå, ja. Kan vi få lov til at Spændende. sidde og kigge Jeg der. vælger julefar til min kære kansler. Han får lidt kansler den her gang. Det er Er I klar? julefar, der kalder. No. Hvad sker der, mand? De sidder jo sammen, som det er ligesom hvis du... Der var nede i bordet. Hallo? Landsby og Slaske. Grønt kort. Vi skal have nogle grønne kort på bordet, dreng. Ja, det er rigtigt. Nå ja, for helvede. Hvad vælger vi? Vi stemmer Ham der. for Jule, han bliver min cancer. Ja. Så
For helvede. Jeg skal lige vente. Nå, så kan vi lige 3, tage det. 2, 1, Nå. vent! Nej! Hvad satan? Hvad helvede. Vi skal lige holde øje med ham derovre. Ja, det. Hvorfor er det, du ikke vil have julefar som kansler? Det behøver jeg ikke også svare på. No comment. Nå, det gør det lidt mere mistænkeligt, vil jeg sige. Ja. Det gør det ikke nemt i hvert fald. Eller hvad man plejer at sige. Kan vi få nogle trukker, nogle puzzles eller eller andet? Ja, der kommer i hvert fald Det en har ud jeg der. gjort. Kom så ud med det liberale kort for helvede. Nej, det er rigtigt, det er kansleren, som der Det er skal... ikke mig, der vælger, hvilket kort vi skal. Nej, det er spille. rigtigt. Jeg får kun lov at vælge. Det er rigtigt, men der ligger tre ude nu, og der er 6 af dem de liberale i alt. På et eller andet tidspunkt... Stille, mens han tænker. Ja. Ja, det er jo meget svært valg, jo. Har du tegnet et område i mit område? Kunne du se kortet? Dimon? Hvad? Har du tegnet et område i mit område? Hvorfor? Hvorfor? Jeg tror måske, han kunne se kortet. Nej, fordi jeg kunne ikke se kortet. Nemlig. Vi kan se kortet. Nå. Nå. Vi discarder den der. Ja. Og så tager vi den anden. Kommer den der. Kom den den der. går. Hvad er det? Åh, shit, der kom lige en mere der, Men var. jeg vil bare lige nævne, at jeg faktisk var nødsaget til at give ham et valg. Var det det? Ja, fordi når jeg trækker 2 røde og en blå, så kan jeg kun sende en blå ud. Ah, Men han traf det helt klart det rigtige valg. det må man sige. Ja, det må man sige. Det... Så Nå, får lad os du den se. der. Så... Jeg får den der. Ja, det er rigtigt. Ja, det er rigtigt. Bare giv mig præsidenten. Le præsidenters. Det er mig, der... Så skal vi bare have en blå mere ind. Ja, Godt det her. ja. Hvad? Lidt tosset. Lidt tosset. Ej, hvad stemmer jeg? Jeg ved det ikke rigtig den her gang. Jeg kan ikke lide den. Nej. Vi skal vinde 3, jeres run. 2, Ja. 1. Nå, Vent. jeg havde vendt mit. Ups. Jeg vil nok vende korten. Nej. Ej, Ej, der er god... Triple Nå. 9. jeg skulle også bare nedstemme mig selv. Så ryger præsidenten videre en gang. Ja. Nå, og så ryger den her lige en tur op, ja. Nå ja, den kan du få lov ikke. Så lad være. Sådan der. Hvem er denne? Den beholder vi for dig. Det er sidste valgte præsident og kansler. Der bliver ikke valgt mere. Nej. Præcis. Nå, Slag, hvem? Du har så 2 valgmuligheder, Slag. Er det? Ja. Så synes jeg, at Du Lasseson synes, det er et godt... Ja, okay. Hvad har vi lige votet nej til? Hvad mener du? Det er lige meget. Jeg stemmer nok på mig selv. Ja, du er en klog mand. Så er alle beskyldninger. Nej. Landsby og... Nej, så Hansen. Jeg glemmer at vende de kort der. Så. 3, 2, 1. Vent. Bum. Nej. Nej! Nej. Nå. Jeg kan godt hive den Det er ind igen. vedtaget. Så Landsby, du er kansler. Men jeg vil altså ikke. I denne dejlige... Det bliver du nødt til. Lidt liberale stat, så får du et næsten frit valg. Du Ja, skal bare gøre det. Kun næsten. du skal gøre det. You must. Den der, det skal du... Åh, Dun, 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 dun. dam dam. Dam dam. Og The så kan du silence få... is real. Har du... Nå, okay. Ja, jeg har et skjult... Ja, det må man nok sige. Ja. Jeg blev helt bange. Det er heller ikke nemt, når man kun får fascistkort. Jeg synes, de er meget sjove at få. Slag nu af. Du er mere og mere mistænkelig. Nå, men Slag, så må du kigge på de 3 øverste kort i den der lille policy-bunke. Hvad får vi så? Har du lyst til at fortælle os, hvad du trak? Ja. Hvad trak du? Du må ikke vise dem. Nej, 2 røde og 1 blå. Det er jo utrolig godt, fordi Det er det betyder, utroligt at det spændende. kan lade sig gøre at vinde. Ja, det er rigtigt. Altså, hvad skal man så? Må Så du tage du dem lægger- tilbage. Vi kan bare tilbage igen. Bare læg tilbage. Du skal vende dem om, så vi må ikke se dem på vejen. Nej. Så skal du finde en kansler, du stoler på. Og du må ikke blande bagefter, de skal ligge øverst. Så den ryger
her. Nu er jeg derovre. Og nu skal jeg finde... Jeg skal lige have den der over. Du har 2 pæne valgmuligheder, julefar. Ja, Meget pæne valgmuligheder. vi prøver Hansomor. Og han valgte naturligvis den flotteste. Selvfølgelig. Ding. Hvad helvede? Nå, er der? Nå, nej, det er bare en anden spillersko. Okay. Ja. Vi skal lige have grønt kort på bordet fra dig, Landsby. Ja, Sådan. er der. 3, 2, 1, vand. Ja. Jeg sidder kun med en hånd lige nu. Nå for satan, kan jeg vide hvem der kunne være fascist, når vi ved, der ligger en øverst? Men mindre han har løjet fuldstændig. Hvis han er fascist, så er han jo nok løjet. Hvorfor det? Sidste lyver aldrig. Nej, hvad? De fortæller bare deres egen sandheder. Fascister De lever redigerer efter deres sandheden. egen sandhed. Jeg tror Det er jo bare muligt, gas. Se, han er allerede i gang med at sprede det gas. Jeg skal lige vende mit kort igen. Al den der Nå, propaganda, Jule, der var. har du trukket 3 kort? Nej, Julefar, det gør jeg lige. vi er valgt ind, så du må trække 3 kort og discard 1. Ja. Hej. Hej. Hvem er det? Hej. Hvad var det? Hvem er det? Der kommer ikke nogen ned i rummet. Jeg tror, det er landsbytørten, der blev sat dig igennem. Er det æbenumsen? Hallo, de må... Se, hvor langt ind skal din psykologi gå? Nej, det er fordi, at der er en person her, du trækker op til. Derfor. Det er derfor. Og vi gør det sådan der. Og så Du kan får se- Hansomorgen. Og hvad er men der. Det var ikke min hånd, det var Lillas hånd. Jeg har billeder på Nå. det. Du kan bare lægge det. Jeg skal nok tage dem, bare lade være. Julefar, du kan se, der er en her. Der er sådan Ja, en du- ud fra din hånd. Der er sådan, ja, en svær og en ja. ring. Der er ikke nogen tvivl om, hvad du skal vælge. Der er jo den blå der. Skal du lige... Skal vi lige tjekke jer så rigtigt, for ellers så ender det her galt. Nå. Du skal lægge dem pænt. Men det er faktisk lige meget, fordi jeg vil gerne have Vi vil gerne have win. lov at sige tak for spillet, drenge. Det var hyggeligt. Skal Og vi GG. skal afsløre rollerne? Haha! Hvis jeg vil gætte rigtigt. Lå satana. Det var den flotte blå farve. Hvem var Hitler? Det er den her år. Det er landbygdausen. Det er ham slangen hvide. der. Det er ham, den ved. Den hvide slange. Den hvide. Den meget flotte cremefarvede. Jeg tror endda han forsvandt. Landsby? Jeg Han tror, formåede at lægge sit kort det er ud, 2 eller var der sekunder. nogen, der tog det? Nå, okay. jeg tror, konen overtog han til computer. Men, ja, 2 sekunder. Ja, ja. Er du? Ja, jeg smutter også lige på toilet, så. Jamen, så gør jeg. Det gør jeg faktisk også. Så